Rigtig hjertelig velkommen på vegne af mig selv. Jeg hedder Pernille og er direktør i SuperOffice Danmark. Jeg er her i dag sammen med Peter, som er kommerciel direktør i NPS Today, og Søren, som sidder som konsulentchef hos en af vores partnere, som hedder Amesto. Og det, vi skal forsøge at underholde jer med den næste times tid, det er de tre overskrifter her. Jeg starter selv i 10 minutters tid med at snakke lidt omkring, hvordan man kan kigge på kundeloyalitet i forhold til den kunderejse, som alle vores kunder, jeres kunder, har i jeres butik. Så tager Peter over. Han fortæller lidt, hvorfor det egentlig er relevant at måle på den her kundeloyalitet, og hvordan man kan gøre det. Der er nogle forskellige tilgange til det. Og så sidst, men ikke mindst, så kommer Søren og viser helt praktisk, hvordan man kan få integreret en kundeloyalitetsløsning ind i sin SAM-løsning. Så med det vil jeg lige selv tage min egen medicin og slå min egen video fra. Nu har jeg helt høfligt på jer alle sammen. Så kan jeg bedre koncentrere mig om det, jeg skal sige, frem for sådan, som jeg ser ud. Sådan der. Sådan der. Godt. Kunderejsen. Jamen altså, det er måske et af tidens helt store buzzwords. Og hvis I spørger mig, så er det faktisk fuldt berettiget. Fordi det er en utrolig god måde at anskue på og blive opmærksom på, hvad det egentlig er, vi udsætter vores kunder for i deres rejse i vores butik. Det er jo en rejse, hvor man gør sig nogle oplevelser, man gør sig nogle erfaringer, og de erfaringer skal jo gerne være så gode, og man skal gerne synes så godt om den oplevelse, at vi ender over i begrebet kundeloyalitet. Og det, som den her figur forsøger at illustrere, det er egentlig, at det er jo ikke sådan helt korrekt egentlig at snakke om et til og fra. Altså kunderejsen, som er illustreret ved det her evighedstegn, der ligger ned her, det er jo en, skal gerne være en form for uendelig rejse. Den starter hernede, hvor man er out of market, hvor man faktisk ikke er helt bevidst om, at man har et behov. Og lad os bare sådan for sjov skyld og for at gøre mig glad i dag, sige, at det starter med, at man ikke ved, at man har brug for en SAM-løsning. Det ved man ikke, før at salgstallene de begynder at falde, kundeafgangen den stiger, eller der ikke rigtig er nogen i organisationen, der ved, hvem der taler med kunderne om hvad. Og samtidig med det, så man læser man et blogindlæg, det kan være hvor som helst på et af de sociale medier, om hvordan en SAM-løsning præcis kan adressere de her udfordringer. Så bliver man alligevel lidt nysgerrig. Man begynder at søge aktivt i videoer og artikler, indtil man har en idé om, hvem i markedet, der egentlig kan udbyde løsninger, som kan adressere de problemer, man har. Og det vil sige, at nu går man ind i den aktive evalueringsfase, hvor man er i dialog, enten digitalt eller fysisk, med de udvalgte udbydere. Og man begynder at få nogle oplevelser, skabe sig nogle erfaringer med, hvordan deres tilbud er blevet genereret, hvordan de besvarer ens spørgsmål via webformularer, chatstationer. Man får nogle erfaringer og oplevelser med, skal man høre man sig selv sidde og gentage sig selv flere gange, eller køre det hele egentlig ret professionelt. Hvis det hele kører ret professionelt, og den pågældende leverandør ellers har kan man sige, adresseret ens behov, jamen så ender det jo med en underskrift, og så starter der en ny fase af oplevelser og erfaringer herover til højre i evighedstegnet, om hvordan det så rent faktisk er at være kunden i denne her butik. Hvordan bliver man serviceret, når man har behov for hjælp? Er forholdene omkring kontrakten for eksempel gennemsigtige og tilgængelige via en kundeportal? Og er de samlede oplevelser positive? Jamen, så begynder man jo at udvikle en præference for denne her leverandør, og man begynder måske endda at udvikle en form for loyalitet. Og gør man det, jamen, så tager man jo gerne en tur til, og man må sige, i karusellen herover, frem for at kundeforholdet det stopper her. I hvert af de her kontaktpunkter, som jeg lige har været igennem, der har man jo mulighed, det kontaktpunkt har man i dag med dagens teknologi, mulighed for at digitalisere, for efterfølgende automatisere, lige præcis med henblik på at optimere kundeoplevelsen i hver af de her punkter. Der kunne det jo være fedt, hvis man går efter et wow i hver af de her punkter, en wow-effekt. Og hvis man
Hvis man går efter det, hvis man ønsker at opnå det, så er der ikke nogen af os tre præsentatører her i dag, der tror på, at det sker, uden at man spørger kunden om, hvad synes de rent faktisk om artiklen? Hvad synes de rent faktisk om nyhedsudsendelsen? Hvad synes de om tilbudsmaterialet? Hvad synes de om supporthåndtering? Hvad synes de om seminaret og så fremdeles? Så er der ikke rigtig noget, der begynder og slutter her. Kunder, oplevelserne skal gerne ses som en kontinuerlig rejse. Og pointen med det her webinar er, at kundeloyalitet, det handler ikke om at spørge dine kunder en gang om året, hvad de synes om dig, dine kolleger eller dine varer. Kundeloyalitet er et resultat af, at du faktisk interesserer dig for, hvad din kunders oplevelse er i hvert af de her kontaktpunkter. Og lige præcis kunderejsen og muligheden for at digitalisere og efterfølgende automatisere de her kontaktpunkter, de får faktisk nye højder i vores sprit nye generation 9. Generation 9, den handler om at hjælpe vores kunder med at bygge langvarige og bæredygtige relationer med deres kunder. Og den her generation 9, som er tilgængelig for alle vores online kunder, den er tilgængelig for alle vores on-premise kunder, det vil sige faktisk alle jer, som deltager her i dag, den består af 8 primære nye tiltag, som tapper ind i nogle helt nye teknologiområder. Der er først og fremmest i den allernyeste lancering 9.1 tale om et helt nyt brugerinterface, der handler om at forbedre og få et mere empowered, for at bruge et godt dansk udtryk, brugeroplevelse. Der er tale om helt ny funktionalitet inden for eksempel dashboards og salgsautomatisering, som retter sig mere og mere mod de her abonnementsbaserede forretningsmodeller, som flere og flere af jer praktiserer. Den handler om marketingsautomatisering med henblik på at give jer mulighed for en langt mere målrettet og effektiv markedsføring. Den handler om det, vi har valgt at konceptualisere som Customer Engagement Center, et kundeportal, der giver jer mulighed for at interagere, der giver jeres kunder mulighed for at interagere med jer i en langt mere sådan self-service tankegang. Der er kunstig intelligens, artificial intelligence as a service, som giver jer mulighed for at berige SuperOffice med værktøjer, som gerne skulle give endnu bedre kundeoplevelser. For eksempel i form af kunstig intelligens, som gør, at man kan optimere kategoriseringen af en indkommende ticket, som gør, at I den sidste ende kan levere en mere effektiv håndtering af en given supportsag. Cloud Office Collaboration, som handler om, at hele verden jo har opdaget fordelene ved at have sine systemer i skyen, og derfor så er vores nyeste generation naturligvis også optimeret i forhold til integration med diverse cloud-baserede arbejdsværktøjer. Og så kommer vi over i App Store, og det er jo lige præcis der, hvor I finder den app, vi taler om i dag. Vi investerer fra SuperOffice side voldsomt i App Store for at sikre, at det er en kommerciel interessant markedsplads for vores kunder, såvel som for vores samarbejdspartnere. Og derfor har vi ekstremt meget fokus på, at den her App Store værktøjskasse, den bliver endnu mere åben, og den bliver endnu lettere at arbejde med i forhold til dens API'er. Så med de ord vil jeg overgive scenen, den virtuelle scene, til næste indlæg, som Peter står for. Peter, værsgo. Jamen, tusind tak for det, Pernille. Jeg viser mig lige her på kameraet og siger goddag og velkommen til alle. Og så slukker jeg ellers bare lige det igen. Og så vil jeg dele min præsentation her. Og sige tusind tak for introduktionen til dig, Pernille. Det var et fuldstændig perfekt oplæg med udgangspunkt i kunderejsen og med en gennemgang af nogle af de mange touchpoints, som man jo møder i sådan en kunderejse. Og det er det, det handler om og skal handle om i dag, nemlig hvordan kan vi komme ned og måle kundernes oplevelser i de her enkelte touchpoints i den her kunderejse på en enkel og nem og let forståelig måde. Det handler om både at måle kundeoplevelser og kundeloyalitet. Og der vil vi se i dag, hvordan man med NPS Today for SuperOffice kan automatisere begge dele. Hvordan man kan skabe forståelse for den respons,
vi får fra kunderne, både det individuelle og så den generelle, og hvordan vi ikke mindst kan tage handling på den. Det er ikke ret mange kunder, vi møder derude, som spørger om, hvorfor skal vi have sådan et program? Langt, langt de fleste derude har truffet beslutning om, at selvfølgelig skal vi måle vores kunders oplevelser. Men derfor kan vi selvfølgelig godt have en dialog om, hvad vi kan bruge det til, og hvad er det, vi skal måle. Først og fremmest giver det selvfølgelig en masse værdifuld viden om de oplevelser, vores kunder de har. Det giver et grundlag for dialog og for handling. Og så får det kunden til at føle sig værdsat, og simpelthen bare det, at man bliver spurgt om, hvad synes du, at din oplevelse er nok til at øge kundetilfredsheden. Vi kan få flere ambassadører, og så langt de fleste har det udgangspunkt, jamen, hvorfor måler jeg dem? Det er egentlig bare for at fastholde vores kunder og gøre dem glade. Men det drejer sig lige så meget også om at bruge de her målinger allerede i den indledende proces, hvor vi finder ud af, at vi har et behov, leder efter potentielle leverandører, som Pernille fortalte lige før. Så vi skal også kigge på, hvordan NKS både kan bruges til nysalg og til øget mere salg, men også til at fastholde vores kunder i butikken. Og så er der en ting, der er meget markant, det er, at glade kunder, det giver også glade medarbejdere. Vi taler om operationel customer experience, eller operationel måling af kundeoplevelser. Og der vil vi gerne have, at I ser på sådan et kundeoplevelsesprogram som en radar. Det, der er sjovt ved den analogi, det er jo, at hvis vi skulle lande i Københavns Lufthavn, ikke også, og radaren kun var tændt en enkelt dag om året, ikke også, så må man dæne nemme håb, det er den dag, man skal lande derude. En kundeoplevelsesradar skal selvfølgelig være tændt hele tiden. Og det vil sige, det er det, vi skal se på i dag, hvordan man kan etablere det med vores add-on-løsning til SuperOffice. Så det er et spørgsmål om at få lavet målinger i hele kunderejsen, og selvfølgelig de touchpoints eller transaktioner eller oplevelser, som I synes er vigtigst. Man kan ikke starte med at sætte strøm til det hele på én gang. Det gør man i små bidder af gangen, så det er selvfølgelig noget med at finde ud af, hvor er det, vi skal starte med at måle. Vi skal måle både oplevelse og loyalitet, og det kommer jeg lige tilbage til, hvad forskellen er på de to ting. Det handler om at skabe noget individuel handling, så hvis der er en kunde, der har haft en ubehagelig oplevelse, og de giver det til kende over for os, så skal vi selvfølgelig tage fat i dem og høre, hvad kunne vi gøre bedre, og kan vi redde kastanjerne ud af ilden for jer her i den aktuelle situation. Det kan være en servicesag, som ikke er blevet ordentligt afsluttet, eller det kan være et tilbud for salgsafdelingen, som ikke var godt nok. Jeg kommer med flere eksempler senere. Og så skal vi selvfølgelig finde ud af, hvor er den generelle udfordring i den oplevelse, kunderne har, måske i et bestemt touchpoint. Har vi et problem i kundeservice? Har vi et problem i leverancen, som vi skal have løst? Så gælder det om at få det programsat og automatiseret, så tingene sker automatisk, og det ikke skal håndholdes og køre manuelt. Og det sker gennem integration i eksisterende IT-systemer, og det er netop det, vi skal se med NPS for SuperOffice. Sidst, men ikke mindst, jamen så er ved at gøre det her på den her måde, ja, så er det, at så bliver tingene integreret som en naturlig del i jeres dagligdag. Langt de fleste kender NPS i dag, men jeg vil alligevel godt lige bruge 2 minutter på at lige at opsummere metodikken. Det er en amerikansk standard, der er udviklet af Bain & Company af en fyr, der hedder Fred Reichelt, og kom til verden for 15 år siden, og er efterhånden blevet en international de facto standard for at måle kundeoplevelser, og NPS står altså for Net Promoter Score, men bliver også omtalt som Net Promoter System, hvilket vi egentlig synes rigtig godt om, også når det er system, vi skal kigge på i dag. NPS er jo mere end bare mål tilfredshed, fordi tilfredshed er en oplevelse, vi har haft, og det er bagudrettet. NPS er også måling af loyalitet, det vil sige noget fremadrettet. Altså, hvad er sandsynligheden for, at I bliver i vores butik? Hvad er sandsynligheden for, at I vil købe mere igen? Hvad er sandsynligheden for, at I vil anbefale os til andre? Og med NPS, der kategoriserer vi alle vores relationer eller kundeemner og kunder. Vi starter med at stille det klassiske NPS-spørgsmål. Hvor sandsynligt er det, du vil anbefale min virksomhed til en i dit netværk? Og så svarer skalaen 0-10, og 0 er med for at være sikker på, at man ikke misforstår og tror, at et er bedst. Men det er smileyerne selvfølgelig også klart med til at indikere. Og så deler vi vores kunder op i de her 3 kategorier, nemlig detractors, altså dem, der er decideret utilfredse og måske endda taler dårligt om os derude. Det er også dem, der kan finde på at skrive dårligt om os på Trustpilot.
Så har vi vores passive. Det er dem, der har fået det, de forventede. De er tilfredse. Men hvis der kommer et godt tilbud fra en konkurrent, så tager de nok imod det, fordi de er defineret som de passive. Hvorimod vores promoters, det er vores ambassadører, det er dem, som har haft en wow-oplevelse, det er dem, der vil anbefale os til andre, og vil jo, gerne vil hjælpe os med at blive bedre, og gerne vil købe mere, og ikke er så prisfølsomme, fordi de er så tilfredse, at prisen egentlig ikke er det afgørende, det er mere helhedsoplevelsen, der er afgørende for dem. Yes! Vi kan altså måle vores loyalitet med det klassiske NPS-spørgsmål, så hvis vi, hvad skal vi sige, helliger os NPS-biblen, så er det det, hvor sandsynligt er, at du vil anbefale. Men vi vil også gerne måle oplevelser, det vi kalder TNPS eller transaktions-NPS, og der stiller vi spørgsmålene på en lidt anderledes måde, altså i hvilken udstrækning leverer nyhedsbrev relevant indhold til dig? Jamen det kunne være, at vores nyhedsbrevsredaktør i marketingafdelingen meget gerne ville stille nyhedsbrevsmodtagerne det spørgsmål. Måske endda putte det ind i selve nyhedsbrevet og få input til, om hvad mere vi skal have med, mangler vi noget content, skal vi have mere med eller for lidt med, eller ja, alt muligt input. Det kan også være, i hvilken udstrækning levede kundeservice op til din forventning, eller i hvilken udstrækning synes du tilbuddet matcher dine behov. Så man kan stille det her specifikke spørgsmål på mange forskellige måder. Det afgørende er, at det er en skala fra 0 til 10, og så kommer opfølgningsspørgsmålet bagefter. Og opfølgningsspørgsmålet, jamen det formulerer vi i forhold til, hvor man har valgt at sætte sine score. Hvis man er D-track til, så vil det være naturligt at spørge, hvad kan vi gøre for at få en bedre vurdering, eller for at gøre det bedre. Og så kommer folk i tastatur, jamen så skulle I sætte prisen ned, eller så skulle I tage telefonen lidt hurtigere, eller hvad ved jeg. Og til de passive, der kunne man jo spørge, hvad skulle der til, for at det kunne blive endnu bedre, eller for at det kunne blive perfekt? Jamen så skulle I gøre sådan og sådan. Og til dem, der synes, vi er rigtig gode og har haft wow oplevelsen, der kan vi spørge, hvad er årsagen til din gode oplevelse? Og så kommer input, og så er mange spørger, jamen gider folk virkelig skrive sådan en kommentar? Ja, det gider de godt. Vores generelle statistik er, at ud af alle dem, der har sat en score, der er det 70%, der faktisk skriver en meningsfyldt kommentar. Og det er her hele hemmeligheden i NPS-metodikken ligger, nemlig at vi stiller ikke specifikke, mange specifikke spørgsmål, kunden skal svare på. Vi stiller kun et skalaspørgsmål, og så kan kunden få lov at aflevere lige præcis den feedback, som er vigtigst for kunden selv. Så vi spørger altså ikke, hvis vi holder et event, om hvordan parkeringsforholdene var, fordi hvad hvis jeg kom i tog, hvorfor skal jeg så sidde og svare på det? Vi giver kunden mulighed for at aflevere sin respons, der er vigtig for kunden, og det er det, der er så godt ved NPS. Så hvem bruger det? Ja, det gør stort set alle større og mellemstore og små virksomheder, som gerne vil skabe yderligere vækst og gerne vil tage sine kunder alvorligt. Og hvorfor er det, det virker så godt? Men det er enkelt og effektivt. Det er to spørgsmål, og mere er det ikke. Det kan alle finde ud af. Det er både let at svare på, og det er let at forstå resultatet. Det er også let at handle på det. Det skaber naturlig øget kundefokus. Det er let at integrere i dagligdagen og IT, fordi det kun er et score og en kommentar. Det er super stærkt ledelsesværktøj, så dermed den bedste metode til at skabe vækst. Godt. Så lad os prøve at kigge lidt på nogle eksempler på målinger. Vi har den årlige relationsmåling, som mange jo laver i forvejen. Det mange bare gør, det er, at hvis man har 1000 kunder, så sender man den ud en gang om året til alle 1000 kunder. Og hvis man har en svarprocent på 50, ja, så får man altså 500 svar ind i løbet af en uge eller 14 dage, eller måske kortere tid. Det er meget, meget svært at konsumere så mange svar på én gang, og naturligvis især at følge op på dem. Så derfor så er den første anbefaling, vi altid kommer med til kunderne, det er at få fordelt de her relationsmålinger ud over hele året. Så i stedet for at spørge 1000 på én gang, så spørg 3 om dagen, eller noget i den stil. Og få sat strøm til det, så det sker automatisk. Og det betyder nemlig også, at hvis man spørger én gang om året, at man skal lave en graf over, hvordan har vores NPS, altså den overordnede NPS, udviklet sig over år, ja, så går der altså nogle år, før den graf giver mening. Hvorimod hvis vi måler drypvist og løbende, ja, så begynder vi at få en trendkurve, der bevæger sig med det samme. Og så kan vi altså se, hvor følsomme er vores kunder over for prisstigninger, over for forbedringer i kundeservice osv. Det giver rigtig god mening.
Så kan vi jo også måle, før kunderne bliver kunder, allerede når de går ind og deltager i nogle events, vi laver, eller hvis vi har et salgsmøde. Det kan både være eksisterende og nye kunder, hvor vi gerne vil måle kvaliteten af salgsmødet eller kundens temperatur i forbindelse med salgsmødet. Vi kan være specifikke og måle på produktet, i hvilken udstrækning levede varen op til din forventning. Så spørger vi specifikt på produktet. Så det handler om at formulere spørgsmålet, stille det på det rigtige tidspunkt, som er relevant for kunden, nemlig lige når de har haft oplevelsen, enten lige efter eller lige før. Ja. Og så er der mange spørger, jamen hvad med alle de her andre spørgsmål, vi gerne vil stille? Kan vi ikke få stillet dem? Altså kan vi kun stille to spørgsmål? Nej, du kan sådan set stille alle de spørgsmål i udgangspunktet, man vil, men det er meget, meget klogt at tage det spørgsmål, man gerne vil stille, så stille det på et relevant tidspunkt, i stedet for at stille det en gang om året. Hvis man gerne vil vide, om leveranceoplevelser har været god, så giver det jo ikke nogen mening at spørge 11 måneder efter, leverancen er fuldført. Det skal man selvfølgelig gøre lige når leverancen er sket. Og dermed så får man automatisk antallet af spørgsmål ned på et minimum, som gør det let for respondenten at svare. Og det er det, det hele handler om, det er at gøre det let for respondenten at svare, frem for at vi kan komme op med alle mulige spørgsmål, vi synes, der kunne være interessant at få svar på. Lad mig prøve at komme med et eksempel. Det er en virksomhed, som bygger huse, de hedder Eurodan, og er en af vores gode kunder, der har integreret deres løsning i deres kundesystem, således at alle målingerne sker automatisk i de enkelte touchpoints. Jeg skal lige sige, at de data, I ser her, og målingsresultater, det er fantomdata, men i eksemplet er sådan set godt. Og Eurodan, de måler allerede efter første møde med en ny kunde, og får dermed både input til kvaliteten af møderne, og også decideret salgsinput, altså er det sandsynligt, at kunden går videre. Det kan vi jo se her. Et rigtig godt og seriøst møde, det er meget sandsynligt, at vi går videre med jer. Meget god feedback til en sælger, ikke? Det kan godt være, at den der salgsmulighed, den lige skal have 10% point mere i CRM-systemet. De måler også ved underskrift. De måler ved tabsag, og får noget input til, hvorfor blev det ikke os. De måler ved opstart, planlægning, produktion, første rate, fjerde rate, ved indflytning, efter mangeludbæring og efter et års gennemgang. Så Eurodan Huse har simpelthen komplet dashboard med live visere, der hele tiden viser præcis, hvor har de deres kunde henne. Og det er så operationelt, at hvis der for eksempel er en vognmand, der har glemt et læs grus på vejen foran et hus, så kan det være, at Eurodan får besked på det igennem NPS-målingerne og gør noget ved det. De læser alle svarene, og de gør og følger op på alle svarene. Yes. Så hvordan fungerer et automatiseret customer experience program så i vores verden? Ja, det starter med data. Så vi skal have det automatiseret, så vi får sendt spørgsmål ud på et meningsfyldt tidspunkt. For eksempel når en ordre er afsluttet i vores økonomisystem, eller når en kunde skifter status i vores CRM-system fra kunde til emne, fra emne til kunde selvfølgelig. Eller når en servicesag er afsluttet, så vi kan måle på, om servicekvaliteten var god nok. Det er det, vi kalder triggers. Så systemtriggers, der gør, at vi får sendt spørgsmålet ud, vi får stillet opfølgningsspørgsmålet, og så kunne det jo bare være super dejligt, hvis svarene de kom tilbage i vores CRM-system, der hvor alle de kundevendte medarbejdere jo har dialog og kontakt med kunderne, så man kan se kundens temperatur derinde. Når vi så har gjort det, jamen så skal vi selvfølgelig have lavet noget notifikation eller alarm, så vi ligesom holder øje med, jamen hvis der er nogen, der svarer under 4, jamen så kan det være, at salgschefen skal have besked, og hvis der er nogen, der svarer 4-7, så kan det være, at en account manager skal have besked osv., så vi kan gøre noget ved sagen. Og det er det, vi kalder det operationelle NPS, nemlig at tage recovery-handlinger. Altså hvis der er tilbud, der er blevet sendt ud, og vi måler 2 dage efter tilbuddet, og kunden giver en 4 og siger, at det er alt for dyre, ja, så kunne det godt være, at sælgeren skulle gøre noget ved det. Og derfor skal man se det her også som et salgsværktøj, og som et leveranceværktøj, og som et serviceværktøj, og ikke kun måling af kundeoplevelser. Det er et ekstra dialogværktøj, hvor man faktisk kan få nogle gratis, hvad skal man sige, eller ekstra touchpoints med sine kunder,
Der er jo en grænse for, hvor mange gange en sælger kan ringe til en kunde, inden de bliver irriteret. Men der kan man faktisk bruge NPS-målingerne som et lille salgsværktøj til ligesom lige at tage temperaturen på tilbuddet. Det er ret fedt. Og så kan vi lave vores opfølging og tage et notat i vores CRM-system. Det er det, vi kalder den operationelle NPS. Så har vi den anden mere analytiske del af NPS. Altså, hvor er det, skoen trykker, eller hvor er der sten i skoen, eller bump på vejen? Det kan vi løse ved at lave en tagging af svarene, så vi ligesom siger, har det noget med kundeservice at gøre? Har det noget med pris at gøre? Har det noget med betingelser at gøre? Har det noget med leverancer at gøre? Så vi putter ligesom svarene ned i nogle kasser. Og hvis der er mange, der har svaret specielt negativt i en kategori, så er det jo der, vi skal ind og lige kigge nærmere på og analysere og finde ud af, hvad er det, vi gør forkert? Hvad er det, vi kan gøre bedre? Og det er det, vi kalder transformations-NPS. Så vi har altså den operationelle og transformations-NPS'en, som de her to forskellige måder at se på handlingsdelen. Godt. Lige hurtigt nogle eksempler på nogle kanaler. NPS for SuperOffice er det, vi kalder cross-platform og omni-channel. Det vil altså sige, at man kan måle i rigtig mange kanaler. Man kan måle på traditionel e-mail. Meget vigtigt, at man kan trykke direkte ind i mailen på tallet. Man skal ikke have et link over til en form på et website, hvor man skal begynde at svare. Nej, man svarer direkte i mailen. Det øger svarprocenten ganske betragteligt. Udover det, så kan man selvfølgelig sende ud på sms. Det er der nogen, der godt kan lide at gøre, for eksempel til yngre kunder. Så har vi noget unik teknologi med NPS for SuperOffice. For eksempel kan vi lave embed NPS, og det betyder, at vi kan, hvad skal vi sige, putte NPS rammen med spørgsmålet og score knapperne ind i eksisterende kommunikation. For eksempel i systemmails, i et nyhedsbrev, på et website, i en app, på en webshop osv. Det vil jeg ikke bruge meget mere tid på lige nu, men husk på, at det her det er omni-channel. Der er rigtig mange i 2020 i et digitaliseret samfund, hvor vores touchpoints er blevet elektroniske, og der skal vi selvfølgelig også kunne måle. Så lige en opsummering på, hvad er det NPS for SuperOffice kan hjælpe jer med? Ja, først og fremmest den store viser. Hvad er jeres NPS? Generelt, hvor glade er og hvor loyale er jeres kunder nu, og hvilke mål vil I sætte for den generelle kundeloyalitet. Det kan også brydes ned på, hvor glade er de i øst, hvor glade er de i vest, hvor glade er de i den afdeling og i den afdeling. Så det er den overordnede kundeloyalitet, og som også ligger til grund for den generelle transformation i stor grad. Men det, som også er meget interessant, det er jo, især også selvfølgelig i CRM-regi, det er at se på det som en customer pulse. Altså temperaturen på den enkelte kunde. I B2C, der er det selvfølgelig individet, vi har fokus på, og i B2B, jamen, der er det virksomheden, hvor vi typisk vil have flere kontaktpersoner, der tilsammen giver et billede af loyaliteten og tilfredsheden hos den enkelte kunde. Og så kan vi jo have regler for, hvis vi har en A-kunde, i vores kunde-ABC-segmentering, ja, så kan det godt være, hvis vi har en A-kunde, som er røget ned på en average NPS-rating på 5, ja, så skal der komme store alarm. Hvorimod, hvis det er en B-kunde, der svarer 5, så skal det måske være lidt mindre alarm. Og så skal vi have, hvis det er A-kunden, jamen, så skal vi have iværksat en kundeplan for, hvordan får vi den her kunde op i tilfredshed igen. Og den sidste del, det er jo her, hvor vi har fokus på, altså kundeoplevelsen i det enkelte touchpoint, og kigger på forbedringsmulighederne dernede. Så det er ligesom de tre overordnede programmer, et operationelt Customer Experience-program kan være med til at bidrage med. Så bare lige ganske kort her, inden vi skal til at se løsningen. Altså, det handler om at kunne komme i gang med det samme. Det er derfor, det hedder NPS Today. Hvis I vælger løsningen, ja, så kan I, tro det eller lade være op og køre på en og samme dag. For det er nemlig en plug-and-play-løsning, og den er færdigbygget plug-in til SuperOffice. På den måde kan I automatisere målinger og handlinger. I kan køre mange kampagner i mange touchpoints og kanaler og se synlige resultater i realtid. Så NPS Today er altså den her bagvedliggende målekasse, som kan måle i alle de touchpoints, I må have. Men det er ikke jeres CRM-system. Vi ønsker ikke, at jeres opfølgning og det, man kalder closed loop eller recovery actions. Alle de her ting, handlingsdelen skal overligge i de systemer, I bruger i forvejen, herunder specielt jeres CRM-system. Godt. Så værdien af det er, at I skal ikke til at
Jeres slutbrugere skal bare arbejde videre i det, de er vant til at arbejde i til daglig, nemlig SuperOffice. Der bliver ikke nogen introduktion af nye systemer til brugerne. Der er måske en enkelt eller to administratorer, der kan gå ind i NPS Today hos jer og administrere jeres kampagner der. Så bliver det en naturlig del af dagligdagen. Det bliver operationelt, det bliver automatiseret, og I har ikke noget stort IT-projekt, og det vil Søren også fortælle om bagefter, hvor nemt det egentlig er for det her til at spille. Så inden jeg giver ordet videre til Søren, ganske kort opsummering. NPS Today er altså en plug-and-play-løsning til måling af kundeoplevelser og loyalitet. Den kommer med færdige skabeloner og guides, så I skal ikke opfinde den dybe tallerken og klø jer i nakken på, hvordan gør man det her. Det er, der er allerede masser af prædefinerede skabeloner for. I kan måle i alle kanaler, og I kan plukke det direkte ind i jeres eksisterende IT-systemer her under SuperOffice. Der er færdige dashboards for analyse af data. Og der følger også en rådgiver med i alle abonnementer, således at man står ikke efterladt alene. Der er en rådgiver, der er med til at hjælpe jer til at sætte strøm til jeres målinger. I kan opsætte regler for, hvornår der skal sendes ud, så det er relevant for modtageren. I kan tagge besvarelserne, så I kan finde ud af, hvor er det de største sten i skoen er, som vi skal fjerne først. I kan sætte regler og notifikation op for alarmer, således at vi får alarmen hen til den rigtige person, der skal gøre noget ved det. I kan embedde NPS-spørgsmål ind i alt muligt kommunikation, I måtte have i forvejen. I kan køre det på alle de devices og mobilt, som I vil. Og så er der en fuldfed integration til hele Microsoft Office-pakken, som alle jo også bruger. For eksempel NPS for Outlook, som også er en helt ny, unik teknologi. Så det var min introduktion til NPS Today og NPS som koncept og NPS Today som platform. Så med det så vil jeg give ordet til Søren Lyster fra Amesto. Jeg sætter også lige video på et øjeblik. Tak skal du have, Peter. Det var en fornem gennemgang. Det jeg skal vise jer, det er sådan lidt, det er lidt mere, kan man sige, lavpraktiske omkring, hvordan integrationen til NPS Today virker i SuperOffice, og hvad man rent faktisk kan gøre i SuperOffice. Og det er jo sådan, at vi i Amesto, hvor jeg arbejder, og der vi mangler lige en graf her, kan jeg se den, eller en PowerPoint, den kommer lige om lidt, tror jeg. Nå, sorry, det var lige mig. Jeg er på igen med den her. Tak, Peter. Der var den. Det er jo sådan med det, som vi arbejder en del på i Amesto, det er jo at prøve at konsolidere data i SuperOffice. Og det, som vi har prøvet at gøre med integrationen til NPS, det er, at vi vil gerne lave endnu et skridt på vejen til at have sådan en slags for one-stop knowledge til dem, der har brug for det. Altså det, som Peter også talte om. Man har et sted, hvor man kan have sine data, hvor man kan se det. Man skal ikke have nogen nye systemer. Man arbejder i det system, man kender. Og i det her tilfælde er det jo så SuperOffice. Så det, vi har gjort i integrationen til NPS Today, det er, at vi har gjort sådan, at man i SuperOffice kan lave en manuel udsendelse af en given NPS-måling, altså det, der i NPS-regi hedder en kampagne. Og det kan man gøre til på individniveau, eller man kan gøre det til alle i et givent udvalg. Det er jo sådan en manuel proces. Og det kan godt være anvendeligt at gøre for eksempel efter et afholdt seminar eller et kursus eller noget andet, hvor man ønsker at høre, hvad synes de deltagerne om for eksempel kurset. Noget andet vi har gjort, det er at vi har også lavet det som en automatisering. Den automatiske udsendelse, det er jo tit lige præcis efter for eksempel en afsluttet supportsag i service i SuperOffice for eksempel. Det kan også være efter et lukket salg, som man forhåbentlig har vundet, men man kunne også gøre det efter et tabt salg. Hvorfor valgte du ikke os? Og det sker helt automatisk efter nogle givne regler, som er sat op. Det vi også har gjort, det er, at vi har gjort det meget visuelt, og det får I at se lige om lidt, så alle, der har rettigheder til at se de her NPS-faner, kan gå ind og se på givende kunder, hvad synes de egentlig om os lige nu, hvornår har de svaret sidst, hvilken score har de givet os, eller hvilken rating har de givet os, og på firmaniveau, hvilken
hvilken score har vi fra det givne firma, fra den givne kunde eller emne. Så har vi også gjort det sådan, at det bliver søgbart. Når vi viser webfaner i SuperOffice, så er det jo ikke sådan særlig søgbart, det er jo bare en visning af nogle data. Men for at I skal kunne bruge det lidt mere skal man sige, proaktivt måske på nogle områder, og for at kunne bruge det i udvalg eller i dashboard i SuperOffice, så har vi også lagt det ind i mere sidefelter med de allervæsentligste data. Det samme gælder, om det er, som Peter også var inde på, hvor man deler de her besvarelser eller personerne op i, om de er detractors, passive eller promoters. Den får vi også ind automatisk, afhængig af, hvilken gennemsnitlig score et individ har givet jer. Og endelig, for at man ikke bare glemmer, at nu er der kommet en, lad os sige, en toer fra en kunde på en servicesag, og så ligger den bare roder ned i et system. Nej, så opretter vi den som en aktivitet inde i SuperOffice, helt standard funktionalitet, som I kender, aktiviteter derinde, ud fra en given type. Det bestemmer man selvfølgelig selv. Alt her kan sættes op, som man har lyst til, men der er nogle standarder, som vi har lagt ind, som vi synes giver god mening, og så kan man ellers tilpasse efterfølgende, hvad man har lyst til. Ja, nu tror jeg, at jeg vil vise jer, hvordan det ser ud inde i SuperOffice i virkeligheden, og jeg viser jer jo SuperOffice online, altså det er jo så G9, men jeg vil da lige sige, at NPS-appen her, NPS fra SuperOffice-appen, den virker både til, om det er en on-premise, eller det er en lokal installeret version af SuperOffice, eller det er en online. Og den virker faktisk helt tilbage fra en SuperOffice version 8.4, så man behøver ikke at være på G9 for at få det her til at virke. Og det er måske ikke alle sammen, der deltager her i dag, som endnu er kommet i online eller på G9, men altså fra med version SuperOffice version 8.4, der kan man bruge den. Og det kræver ikke nogen installation, heller ikke selvom man har en lokal installeret SuperOffice. Vores app kører i skyen og skal bare ligesom have en pegepind ind i jeres SuperOffice. Nå, nu skal I se. Det er sådan her, at nu er jeg på personniveau i SuperOffice, og det vi ser her, det er en person, der hedder det samme som mig, tilfældigvis, som arbejder i et firma, der hedder Trendy Hands. Og der har vi lavet en fane hernede, der hedder NPS Person. På NPS Person-niveau, der er det sådan, at man kan se en trend. Det er trendgrafen her, som er delt op i uger hernede af. Og afhængig af, hvad personen har svaret i de forskellige uger, så vil den her trendgraf udvikle sig. Den skal jo helst ligge op i det grønne hele tiden, men hvis den ligger nede og er passiv, så bliver den gul. Bliver den en detractor, altså under 7, så bliver den, rød. Og så kan man se her, så har der været en besvarelse den 8. september, hvor personen har givet 9. Vi beregner også på speedometeret her, hvad den gennemsnitlige NPS rating er for Søren Lyster her. Og den er 8, det står her. Over til højre, der viser vi så, hvordan personen har svaret, hvor mange promoters besvarelser, målinger, der er kommet tilbage, altså mellem 9 og 10, hvor mange passive, og hvor mange detractors, der er kommet. Hvis man vil se lidt mere omkring besvarelserne her, altså der er tre faner nede i bunden, så kan man gå ind og se på de forskellige responses, og det er noget, vi slår op direkte over i NPS Today. Altså lige præcis den her person har svaret den 8. i 9. På en afsendelse givet 8, og det var et spændende og relevant, men lidt kedeligt underviser. Og hvad dato, altså vi kan se, hvad dato den er udsendt, og vi kan se, hvad dato, som personen har besvaret. Der kan også godt være sendt noget ud, som personen ikke har svaret på. Det kan vi se under den, vi kalder awaiting response. De ligger hernede. Der er åbenbart nogen, som personen ikke vi har sendt til, men ikke har svaret på endnu i hvert fald. Hvis man ønsker det, og det var jo det, jeg talte om tidligere, man kan sende ud på individniveau, så kan man inde i på personniveau, kan man her under campaign vælge en af de kampagner, som man over i NPS Today modulet, fanen har oprettet. Og lige nu kan vi se, at der findes tre forskellige kampagner. Og så hvis jeg ønskede at sende ud til en loyalitetskampagne her, til en måling på en NPS,
hvad synes du om os, sådan helt generelt, så kunne jeg vælge den og trykke på send. Og så bliver der simpelthen sendt et spørgsmål afsted til mynpsscore@gmail.com på lige præcis den her kampagne. Og jeg vil da gerne lige vise jer, hvordan det hænger sammen med kampagner over i NPS Today. Heroppe, der har jeg en fane, som er NPS Today. Det er, hvis man tegner abonnement på at kunne, hos NPS Today, på at kunne afsende og se sine statistikker og det hele, så får man mulighed for at oprette alle de kampagner, man overhovedet har lyst til. Og de spejler sig, hvis de ellers er aktive herinde, direkte over i SuperOffice og kan bruges derindefra, uden at man behøver at gå herind og gøre så meget andet, når først kampagnen er sat op. Så på personniveau har vi den her fine NPS personfane, og så har jeg, som jeg også sagde tidligere, for at gøre det søgbart, så propper vi også noget data ind i nogle mere sidefelter, som vi opretter for jer, når man installerer modulet, som man kan, altså appen her, som man jo bare kan hente på SuperOffice App Store eller ind på Amesto App Store. Og så kører det faktisk, bare man klikker next, next, next nærmest, så har man alle de her felter inde, hvis man ellers er administrator i SuperOffice altså. Men der kan I se, for at gøre det søgbart, så har vi kommet nogle forskellige ret væsentlige data ind, altså den gennemsnitlige totale rating, som personen giver os, den sidste 30 dages rating, den seneste rating vi fik, og hvornår var den seneste besvarelsesdag, og hvad er personen så i forhold til os her? Ja, personen er passiv, altså en passiv. Det kunne også være en detractor, eller det kunne være en promoter. Så vi gør det nemt at søge på, hvis man gerne vil have en liste over alle sine detractors, så er det bare at lave en søgning eller et udvalg, og så har man dem, og kan gøre noget mere ved dem, hvis man ønsker det, på en nem måde. På firmaniveau, det er det, hvor jo person. På firmaniveau, der opsummerer vi alle tingene. Hvis nu går jeg lige ind, nu har SuperOffice Danmark, de har været så søde at hjælpe mig her til den her demo, og svaret på en stribe spørgsmål, fordi jeg havde brug for en lidt større mængde og nogle forskellige svar. Og det I kan se herinde, det er, at der er mange besvarelser. Der er også nogen, der ikke har svaret. Pernille, det skal vi lige have en snak om her. Der er nogen, der ikke har svaret. Og så over på selve grafen her, kan man så se, at der er ja, det samme faktisk som på personniveau. Nu er det bare en summering for alle personer, som er ansat i firmaet SuperOffice Danmark AS. På mere-siden laver vi nogenlunde det samme, som vi gør nede på personniveau. Altså vi kommer nogle relevante data ind i nogle mere-sidefelter for at gøre det brugbart. Og vi kan se den gennemsnitlige company score. Der er noget, der hedder score på firmaniveau. Det er der ikke nede på personniveau. Det giver ikke nogen mening i NPS-regi. Men der er en score her, som hedder, den hedder 0,75. Den går fra minus 100 til plus 100. Og 0,75 lyder ikke af meget, men det kunne være værre. Det kunne også være bedre, men når I kommer lidt ind i NPS-verdenen, så vil I lære lidt mere om det. Og så er der den her totale rating, vi er 7,0, og altså i snit for alle personer fra SuperOffice Danmark, der har svaret, og vi er en gennemsnitligt sidste 30 dage, også en 7,0. Skal jeg vise jer her under aktiviteter. Det jeg har gjort herinde, det er, at når der kommer en besvarelse fra en person fra SuperOffice Danmark, så bliver der oprettet en aktivitet. Det ligger ikke i kalenderen som et klokkeslæt, som I kender derop. Det ligger som en opgave, altså det ligger hernede i bunden. Og jeg har så i min opsætning af NPS Today, integrationen, har jeg sat op sådan, at alle passive og alle promoters, jeg kan sige, der er en aktivitet der. Det er Peter, der responded with a 9. Så er han promoter. Så laver vi en aktivitet, der er en NPS promoter. Den bliver automatisk sat hak i, at den er autoudført. Det er sket. Det vil jeg ikke gøre noget ved. Den er bare super. Tak skal du have, Peter. Derimod vil jeg gerne gøre noget ved detractors. Hvis der kommer en detractor, så skal den ikke være autoudført. For den skal jeg være opmærksom på. Og jeg skal have den liggende nede og true mig nede i hjørnet. Om jeg så må sige, altså helt almindelig standard, nede under dagbog, aktiviteter med røde aktiviteter, det er noget, jeg skal gøre noget ved. Jeg skal som ansvarlig for lige præcis SuperOffice her, I kan se, den, som det er i dag, så bliver den så lagt under den person, altså vores kontakt oppe i hjørnet, for det er jo typisk, at det er der, hvor vi har den ejeren, altså den ansvarlige over for SuperOffice Danmark, det er mig, så den bliver lagt i min kalender.
jeg skal gøre noget ved det her. Vi har en detractor-måling her. Det er ikke godt. Jeg må have fat i dem og se, hvordan kan vi gøre det bedre. Det er noget, man selv styrer. Og det ligger helt standard inde i det, der hedder NPS Today-administrationen inde hos Amesto. Når man får NPS-appen, så har man også helt automatisk sådan en opsætningsside her, hvor man kan vælge de forskellige aktivitetstyper. Hvis jeg trykker her, så kan I se, at det her det er alle mine aktivitetstyper, der findes standard i SuperOffice. Og jeg har så valgt, at en promoter appointment type, den skal hedde NPS promoter. Man kan kalde den, hvad man har lyst til, men det er den, jeg har valgt. Passiv og detractor, NPS detractor. Og nedenunder her, der vælger jeg så, skal den aktivitetstype, når der, den bliver oprettet i SuperOffice, skal den være autofuldført, altså completed, eller skal den være uncompleted? Og det var det, I så. Alle detractors, de er uncompleted, hvorimod promoters og passive, de er completed. Og så kan man nogle andre ting også. Det kommer vi lære i, når I får appen. Den sidste ting, jeg vil vise jer herinde, det er, hvordan man kan lave en masseudsendelse. Jeg har lavet et udvalg her, der hedder SuperOffice kursusdeltagere. Jeg har så også endda lavet en kategori, der hedder NPS-måling. Det kunne godt være, at man som marketing eller salg, eller hvem der nu skal udsende for jer, ønsker at kunne hurtigt finde alle de udvalg, som er af en bestemt type, altså en NPS-måling, og som bliver brugt til det. Og så går jeg op, vi laver en knap her, der hedder NPS Today. Trykker jeg på den, så havner jeg i virkeligheden heroppe under SuperOffice, og så har vi lavet en fane, der hedder NPS Campaign. Og NPS Campaign, det er næsten som ordet siger, det er en masseudsendelse af kampagner til en kampagne ud fra et udvalg i SuperOffice. Så det første man gør, det er at man her vælger, hvilket udvalg kunne jeg tænke mig at sende ud til. Og det kunne for eksempel være SuperOffice kursusdeltagere. Den vælger jeg så. Hvem skal være afsender på den her? Nu skal vi huske, nu er det jo til mange. Det kan I se her i parentesen foran. Der skriver vi, hvor mange modtagere er der i lige præcis det her udvalg. Og der er 12 styk. Vi siger bare, at det skal være mig. Jeg skriver Søren. Der står Søren Lyster. Og hvilken kampagne vil jeg så sende ud til? Igen kan I se, kursusdeltager, min RNPS, som er loyalitet, eller min TNPS, som er en oplevelse. Det er de tre forskellige kampagner, som I måske kan huske herovre fra NPS Today. Jeg har opsat derovre med de regler, der nu gælder for det, og de spørgsmål osv., hvad man nu gør herinde en gang for alle. Jeg vælger kursusdeltager-kampagnen. Og når jeg så trykker på send kampagne, så spørger den, er du sikker på, at du vil sende? Og så siger jeg, nu siger jeg nej, for jeg har sendt det til SuperOffice 7 gange allerede, så de skal ikke belemme os med flere kursusspørgsmål her. Men trykker jeg ja, så bliver den sendt ud til de 12 deltagere. Vi viser også en lille smule sådan lidt historik hernede, kan man sige, og lidt statistik. Altså af alle de, vi har udsendt til for eksempel kursusdeltagerne, der er 30 respondenter, der er 22, der har svaret. Det svarer til en svarprocent på 73. Afhængig af, hvor mange kampagner hernede man har, altså man har oprettet over i NPS Today, så vil de stå hernede, at man kan følge lidt med. Det her er jo selvfølgelig, man kan gå meget mere ned i detaljer på det, men det sker over i NPS Today, fordi det er ikke meningen, at man skal gøre det i SuperOffice. I SuperOffice, der er det som sagt sådan et one-stop knowledge og et overblik over, hvordan står vi lige nu, plus at det er en måden, hvorpå vi i kunderejsen kan fastholde kunder, meget ofte kan fastholde kunder, fordi at vi kan reagere lige så snart, der sker noget, som ikke er så godt måske. Så, det var faktisk demoen for SuperOffice. Og så tror jeg, at jeg vil lige afslutningsvis vil jeg opsummere, her, hvordan vi kommer videre herfra. Så det er sådan, at I kan gå et par steder hen, kan man sige. Der var en slide der, ja. Ja, hvad nu? Jamen, I kan kontakte NPS Today, der står telefonnummer, og I får jo hele præsentationen her efterfølgende, ved jeg. I kan også bare gå direkte ind og downloade NPS-appen, enten på SuperOffice's App Store eller hos Amestos App Store. Det er det samme modul, I får, så om I gør det ene eller andet sted, det er hip som hap. Eller også så kan I ringe til Amesto på nummeret, der står forneden. Og vi kører lige nu sådan en 14-dages gratis prøveperiode, hvor I kan prøve det.
Det kræver ikke noget af jeres IT-afdeling. Det kræver bare, at man er administrator i SuperOffice og får lov til, kan man sige, at der er ikke noget at installere, men det hedder provisionere, altså at det ligesom får fat i SuperOffice. Og hvis ikke man synes, hele organisationen skal se det her, mens man prøver at lege med det, så er det bare helt standard funktionalitet i SuperOffice også, hvor man kan vælge, hvilke brugergrupper i SuperOffice skal se fanen. Og så kunne man for eksempel nøjes med, enten man kan lave en ny gruppe, som består af nogle få personer, der skal teste, eller det kunne være marketing eller ledelsesgruppen, eller hvem det nu skal være. Og så har man 14 dage til at prøve det i. Jeg tror, det var det for mig. Jeg vil give ordet tilbage til Pernille. Tak for det, Søren. Så skal jeg forsøge afslutningsvis her at opsummere. Først og fremmest så synes vi, at der er god læring i, og vil meget gerne egentlig opfordre til, at man sætter sig ned og kigger på sin egen kunderejse og undersøger, hvad er det egentlig for nogle kontaktpunkter, eller Peter brugte begrebet touchpoints, potato potato, gennem hele kunderejsen, og så spørger sig selv, i hvilke af de her touchpoints, i hvilke af de her kontaktpunkter, kunne det være relevant at spørge, hvad vores kunde egentlig synes om transaktionen, om oplevelsen i lige præcis det kontaktpunkt. Fordi vi synes, det er relevant at nuancere det her begreb en lille smule og kigge på de relationelle kontra de transaktionelle måder at finde ud af, hvad vores kunder synes om vores produkt, om vores ydelser. Fordi der ligger ufattelig meget dyrebar viden at indhente i denne her transaktionelle tankegang, hvor man ikke kun spørger en gang om året, hvad man synes om en selv og ens kolleger og ens produkt. Men spørg om, hvad var oplevelsen, og tag temperaturen på den oplevelse. Og for at man kan gøre det effektivt, jamen så skal den indsigt og den data, man så får, selvfølgelig ind og ligge i ens CRM-system, således at den viden, den bliver delt, og den bliver visualiseret for relevante medarbejdere, det vil sige dem, som rent faktisk har kundekontakten. Så man kan handle på den viden, man kan handle på den indsigt, og derigennem bestræbe sig på at skabe endnu gladere kunder. Og det var egentlig i al sin enkelhed budskaberne fra i dag. Og med det vil vi meget gerne tak for jeres tid, understrege, at præsentationen bliver gjort tilgængelig sammen med en evaluering, meget apropos, som bliver fremsendt her efter seminaret eller webinaret. Og hvis I ønsker at blive kontaktet af enten Peter eller Søren, så vil der være mulighed for at redegøre for det i evalueringen, og så skal jeg love, at så vil de være der meget, meget hurtigt. Så med det tror jeg, at vi siger, her er vores kontaktdetaljer i øvrigt også yderligere, så vil vi nu stoppe optagelsen, og så er der det, vi kalder fri leg over i chatten.